Jeg har et loppeproblem her på sættet på Anboy 3. Derfor så har jeg anskaffet sådan en lille loppespray, som jeg har givet til Samuel. Jeg håber, den fungerer. Loppen, Anboys ærkefjende, er tilbage i det endelige opgør. Men heldigvis er venskab den stærkeste superkraft. Anboy 3 kommer i biografen. Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.